dagens vlog her i Filippinerne. Dag nummer 2 i Manila. Og dag sådan på afslappning. Sov lidt længe. Ja, vi nåede ikke morgenmaden. De lukkede før tid. I hvert fald hvad vi troede. Så de var super søde til at hjælpe os med at få lidt at spise. Og efter det har vi siddet lidt på hotelværelset og lige gjort de sidste ting færdige på computeren for det, der har været optaget de sidste par dage. For nu, en times tid nu på hotellet, står på super dejligt vejr og ja, lægger vand i pølen. 35 grader, skyfri himmel. Efter det, så tager vi en tur ind i centrum, hvor vi skal finde en bus. Eller ikke finde den, men vi skal i hvert fald have en sted med bus, som transporterer os til Banao, som er rigsterrasserne, der ligger ca. 400 km nord fra Manila. Hvor du skal op og sove i noget helt andet hotel, end det vi har været vant til her. Der er det et etstjernet rigsmarked hotel. Her har det været et femstjernet storbyhotel. Så det bliver spændende at se den vilde kontrast, der kommer til at ske der. Men 7 timer hen over natten i en bus, 1 døgn i Banao, og så 7 timer tilbage til Manila, hvor vi så skal have en flyver til øen Bohol, hvor vi fortsætter med at vise, hvad vi har lavet. Så rigtig god dag til jer derude, og vi ses. Super lækker italiensk mad her på centrum af Manila. Nu suser vi tilbage til hotellet og får en vogn til bussen, som skal køres til Banao. Hej. Being up in the sky with a moon as a window, found myself in a spacecraft.
With an old man's sigh, had his life behind. Danaway, og så ser jeg listerrejser, og hun er der sjovt også.